Det at synge sammen giver en masse glæde og fællesskab, og det er jo rent fysisk, det er jo rigtig sundt for kroppen at synge. Jeg synes, det er rigtig sjovt, fordi jeg synes, jeg får det rigtig godt nede i maven, ved at gøre det. Kirkerummet, der er jo god akustik, som I kan høre inde i kirkerummet, og det giver jo en masse igen i sig selv. Når man synger en tone, så får man meget tilbage. Jeg synes, det der med at komme til de her rytmikhold en gang i ugen, det gør, at de der små sange, som vi ikke kendte i starten, men begynder at lære at kende, det er bare super fint, og man kan mærke, at Hanna hun trives i det og synes, det er rigtig hyggeligt og sjovt at vende tilbage til.